der blev det eneste. Nu er det HB Køge, der forsøger at komme tidligt foran. Cecilie Føge får plads. Afslutter stangen, der står i vejen. Katrine Larsen, hun står bare og gisner i målet derinde. Har ingen chance for at gøre noget. Godt overblik af Katrine Larsen. Ellers så vurderer hun altså, at hun bare overhovedet ikke kunne nå ned til den her. Rigtig Brøndby spiller through and through. Her kommer hun til en afslutning ind over Alberte Vingum, der bliver testet for første gang. Og sikke en måde at entrere banen på. Det er en god redning, for hun er lige ved at komme lidt for langt ud. Ja, det er nemlig den Anna Christiansen, hun spiller efter. Den her chip ind over Alberte Vingum, men der bruger hun altså både sin højde og sin springkraft for fulde gardiner. Og til hendes held, så er det jo også nok i den her situation, men altså rigtig god redning. Og sikke en test, hun lige får lov at starte ud med. Matti Bocconi, der er meget alene i en omstilling. Forsøger at gå direkte på mål. Matti Bocconi, det er fræk forsøg! Spiller i blå og gul. Ja, det er altså ret godt overblik, fordi Katrine Larsen står lidt langt tid ude af målet. De skal lige presse, der var for HB Køge, så det er en forsjusket bold af Bukberg. Nu koster det i den anden ende. Ja, der er plads til Cecilie Fløge. Og ligger derinde, og så er det spørgsmål, om hun får afsluttet. Det er så godt kommet tilbage af Laura Munch-Hermann. Og hvis hun endda også lige når at spekulere over, hvordan hun skal undgå at ramme meget mål der, så er det altså rigtig godt forsvarsspil. Det var Regan med gennembruddet, som vi ser her, og fint sendt videre til en fuldstændig fri Cecilie Fløge, men den mangler lige farten. Her er Anna Christiansen, der finder en god lomme, så kan hun forsøge at sende den videre. Kommer helt på tværs her til Letula. Kan hun få afsluttet med venstre ben? Det kan hun godt, nær Letula! Forringer Brøndby front, og banker måske døren op til mesterskabsduellen. Igen side i kvindeliga. Fantastisk scoring af den finske landsholdsbak. Jeg tror måske lige, de når at tænke, skal vi lukke hendes højreben, skal vi lukke hendes venstre ben? Hun er ret god med begge, det ser vi her. Godt lader Regan, der finder Markussen igen. Bold på tværs, så mangler der igen lige en holdkammerat, der kommer så ind i anden omgang. Og så er det Fløge, der får udlignet for HB Køge. Ligesom vi efterlyste det, så stempler de ind. Og selvfølgelig er det gensidig kvindeligaens topscorer Cecilie Fløge, der får udlignet her i topbraget. Står og sover først, er det Beate Markussen, der får lov at løbe ind i et rum her. Helt umarkeret. Louise Winter og Laura Munch-Hermann, der står og kigger lidt, og det samme gør de altså her. Der er 2-3 spillere, der ikke har andre end skulle have fokus på Cecilie Fløge, men hun selvfølgelig hætter hun den her ind. Ja, fik lille berøring her af Bukberg, så forsøger hun at sende Beatrice Persson afsted ind. Og Beatrice Persson gør det til 2-1 Brøndby tilbage i front. Men prøv lige at se det her mål. Det er jo et fantastisk modsvar, Brøndby leverer. Tæt trafik ind omkring Alberte Vingum. Bolden bliver slået her. Det er som en Anna Christiansen, der kommer op. Så lidt problemer i pæl for straffesparker, der bliver parret på pletten af dommer Kasper Madsen. En hånd på bolden. Går med muligheden for at sende Brøndby i front med 3-1. Det gør hun. Hun åbner mesterskabskampen op, hvis det her det holder for Brøndby. Total jubel og ekstase på Vestegnen. Nu tager han fløjten i munden for sidste gang. Brøndby haler ind på HB Køge i toppen af gensidig kvindeliga for anden gang i denne sæson. Slår de forsvarende danske mestre, det eneste hold, der har kunne gøre det i denne sæson af Danmarks bedste kvinderfodboldrække. Præcis som de gjorde det i oktober, så gør de det igen i dag. Men denne kamp, må vi også bare sige, Teresa, den var langt mere overbevisende. Det var et Brøndby-hold, der var det bedste fra start til slut.